Ved du, hvad jeg hader? Når du kører lige så stille og roligt ude på motorvejen, du sidder bare og slapper af. Du hører lidt din egen musik og tænker, hmm, jeg kan faktisk godt tænke mig at høre bare lidt radio lige nu. Så du tager og slår over på en radiokanal og tænker, hmm, tja, det lyder egentlig hyggeligt nok. Og så en gang imellem sidder de og snakker lidt og sådan noget, og så sidder du og griner en lille smule måske en gang imellem. Er det fordi, det de sidder og snakker om er bare sådan, hvad, okay, det her det er ret funny. Og du sidder faktisk egentlig og hygger dig og har det rigtig fint, du sidder og holder øje med vejen, alt går godt. Så kommer reklamerne, og så kommer en reklame, det var faktisk lidt sjovt den der, det, var faktisk egentlig okay. Der er en reklame, den, var lidt mærkelig, men okay, fint nok. Og så, lige om lidt, så hører du, og så er det bare, åh nej, hvad sker der? Og du kigger bare sådan, du kigger lidt rundt og sådan, hvad fuck sker der? Det lyder som et uheld, der er ved at ske. Og det med, der kommer dytlyd og alt muligt, og sådan, hvad fuck sker der? Og så bagefter, så siger radioen, vil du ikke også have, hvis det skete for dig? Og du er sådan, jeg fuck det dig, det var lige være sket for os. Altså sådan lidt, du, det er like, mm. Så, I kan nok allerede regne ud, hvad det er, jeg prøver at snakke om. Det, jeg fucking hader, det er, når reklamer på radioen, det indeholder lyde af trafikuheld, lyde af dyt, lyde af politisirener og ambulancesirener. Det er simpelthen for åndssvagt, at man kan få lov til at lægge det i sine reklamer på radioen. Og hovedgrunden til, at jeg synes, det er åndssvigt, er, fordi, hvor hører de fleste folk radio henne? Jeg vil argumentere for, at de fleste mennesker, de hører det i bilen. Og ærligt talt, jeg forstår ikke, hvordan at det kan være tilladt, fordi det er virkelig, virkelig en usikker ting. Fordi når jeg bagefter kører, det er lige så stille og roligt, og der er reklame og bla bla bla, Jamen lige pludselig så hører jeg lyden af nogle hjul, der skrider på vejen. Altså, og det, det, er jo decideret et, et, et advarselssignal, som er, okay, der er noget helt galt. Enten er det din hjul, der lige nu er ved at skride på vejen, og lige om lidt så havner du over i grøften. Eller så er der en anden person, der ikke hænger fast på vejen, og lige pludselig kommer flyvende, og ikke kan styre sin bil. Hvordan kan det være okay at prøve en reklame? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det er den der rigtige. Jeg ved godt, det er for at skræmme dig, så du bagefter, du ved, er opmærksom. Men jeg kan ikke forstå, hvordan det kan være okay at proppe det i radioen, når folk hører det i bilen. Det er mere ærligt talt, det gør jo, at vi, man bliver nervøs. Man bliver, man bliver sådan lidt, altså, nogle gange har det været så realistisk, de lyde, der kommer, så er du og har følt sig, shit, hvad fanden sker der? Og du bagefter finder ud af, at det er en reklame. Really? Har du, lige, har du lige fået mig selv til at få det der mega sådan like, oh shit, hvad, hvad sker der? Fordi du har jo siddet og holdt øje med det hele, så lige pludselig er ingenting. Der sker der bare sådan noget, hvor du tænker, nu, nu sker der et uheld. Og man har bare slet ikke set den komme, jo, fordi jamen, det hele ser jo helt fint ud. Alle folk kører rigtig pænt. Hvorfor er der lige pludselig sket uheld? Og det, det, det gør jo en nervøs, og det skræmmer en, og det er jo totalt dumt, at man skal blive, blive, skræmt på den måde, imens man kører bil. Også når folk de laver dyt i deres reklame, fordi et dyt er jo en ting, når du i hvert fald lærer, at det må du kun bruge for at advare andre trafikanter om en farlig situation. Så hvorfor er det okay, at vi i slutningen af en reklame, selv i fucking slutningen af en reklame, du ved, hvor der er en reklame for et bilfirma, så bla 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 bla, så snakker de en masse, og kommer op på vores værksted, og så slutter reklamen af med, med dyt dyt, det var slutningen af reklamen, det var ikke engang, jeg ved godt, folk laver de der dyt der, ikke, for at få den opmærksomhed i reklamen, men hvorfor fuck slutter man reklamen med to dyt? så er man bare et asshole. Så er det ikke længere for at lave opmærksomhed til en selv. Men det at blive ved med at lave det her dyttelyd i bilradio og sådan noget, og når man ikke har brug for det, det gør, at folk de bare kommer til at tænke, at næste gang de hører en dyttelyd, at Nå, det er jo ikke noget seriøst, fordi jeg er træt af at høre på lyd. Alle dytter alligevel hele tiden. Der, du kan direkte, hvis du dytter for meget ude i, det, ude i det offentlige, hvis du dytter uden grund, kan politiet komme og give dig en bøde. Det med at vi sidder og hører dytlyd i radioen hele tiden, det betyder jo bare, at det at høre en dytlyd for os, det er bare normalt. Det hører vi hele tiden. Så næste gang, når der sker noget farligt, det er en, der kører helt vildt farligt, og åh oh, nej, pas på, du er ved at køre ind i ham eller sådan noget, så reagerer personen ikke, fordi de er så vant til at høre de dytlyd. Jamen det er jo lige meget. Jeg tjekker bare, at det er jo bare bilradioen endnu en gang. Men nej, nej, den her gang var det først en, der kørte bagved dig, og så bum, så kører du ind i et eller andet og laver et eller andet farligt. Slår en anden ihjel. Så det er sådan, jeg forstår simpelthen ikke de her virkelig advarselslyde. De lyde, der er designet til, at det her er noget, når det er der, så skal du fandme være på, og så skal du virkelig holde øje. At det er noget, vi bare bruger som i, haha, for lige din opmærksomhed, ikke? Du ved, det er basically clickbait i, bil, eller i radioen. Men det værre er, at normalt clickbait på YouTube, ja, det går ikke ud over særlig meget. Det ødelægger bare alt, alle muligheder for at lave legitte titler. Altså, det er bare nederen, at du kan jo ikke lave en titel på YouTube den dag i dag, uden at clickbait. Og nu, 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 skal vi jo i radioen, jamen der bliver vi nødt til at lave billyd hele tiden. Vi bliver nødt til hele tiden at lave lyd af uheld, lyd af hjul, der er ved at falde ud, lyd af dyt osv. Bare for, for at få folks opmærksomhed. Og det ødelægger så bare bagefter, at næste gang du hører et dyt, eller du hører et bil, der skrider, eller du hører et eller andet sådan virkelig alvorligt, så reagerer du ikke særlig kraftigt, fordi du er efterhånden blevet så desensitized til de lyde her. Du har hørt dem så mange gange, at din hjerne, den associerer ikke længere lyden et uheld med, åh oh fuck, du skal passe på nu. Den associerer mere bare, når det er bare bilradioen, det er pisse fuck dem. Så det, det er ligesom derfor, at jeg vil sige det her. Det er ikke fordi, jeg er bare en kont og bare vil sige, at lol, jeg hader, når folk gør det. Nej, nej, det er fordi, jeg ærligt talt kan se det som et stort problem. Altså, jeg kan allerede se det her i dag. En dag, der er der nogen, der kommer til at lave et eller andet fucking farligt. Og nogen, der så bagefter vil advare de andre om det. Og ingen kommer til at reagere, fordi de er så vant til at høre dyt, at de bare tænker, ja, smut nu med dig, ikke? Altså, lad nu være med det der dyt-fis der. Og så bagefter har vi et eller anden kæde eller et eller andet mega stempel, mega mange dør, eller sådan noget. Altså, det jeg gerne vil have ud af det her, det er, jeg, jeg, personligt vil jeg mene, at det at bruge lyden af dyt, og lyden af uheld, lyden af politisirener og ambulancesirener osv., det skulle være lodret ulovligt at gøre på radioen. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan det kan være tilladt. Især på grund af, at rigtig, rigtig, rigtig mange hører radio i bilen. Og det dermed, med. Det, jeg kan ikke forstå, at det ikke er det samme, som at hvis du dytter i virkeligheden, hvis du går og dytter i virkeligheden, så kan politiet give dig en bøde for det, fordi du må ikke dytte uden legit grund. Så hvorfor er det ikke det samme med radioen? Hvorfor må radioen få lov til at dytte af dig? Især i slutningen af en reklame, hvor at, jamen, hvis du ikke har hørt hele reklamen, så er det der dyt totalt uoverflødigt. Og det gør absolut tak shit, fordi det er jo ikke sådan dyt dyt, så kommer den næste reklame. Jeg håber, I kan forstå, hvad jeg mener, og jeg vil også gerne høre jer derude. Synes I det er åndssvagt, at det her med, at man laver alle de her og sådan noget i radioen her, og så er der også nogle af jer ældre herude, som der måske har kørekort, så vil jeg også gerne høre, hvad er jeres erfaringer med det her. Det med, at har I også oplevet det her før med at decideret at få følelsen af, shit, hvad sker der? Hvor, hvor, hvorfor, er der lige pludselig sket uheld, og bagefter finde ud af, at det er bare bilradioen? What? Og virkelig bare føle sig sådan, du ved, snydt og sådan, du ved, virkelig bare være irriteret over, at det, men jeg var faktisk lige ved at måske gøre noget farligt, fordi jeg, jeg var sådan lidt, skal undvige et eller andet nu, ikke? Men det viser sig i virkeligheden, at nej. Når du, kigger, når du bare kigger pan, sådan panisk rundt, så kan du se, at jamen, der er jo ikke sket nogen ændring. Alle folk kører lige så fint. Og det er heller ikke dig selv, fordi du kan fint styre din bil. Sådan at, var det virkelig bilradion der? Okay, Anyway, jeg vil sige rigtig mange tak for at den her video her, folkens. Der har været noget, der irriterer mig virkelig, virkelig hårdt det her med, at man har alle de her biladvarelseslyde og sådan noget her i, radioen. Og det så jeg ærligt talt gerne var noget, der var helt bandlyst, og man ikke måtte gøre. Jeg vil sige rigtig mange tak for at med, og ja, se jer.